God indledning her for Esbjerg. Endnu et indlæg denne gang. Ukpaj, som er trukket med en hurtig spiller her. Hurtig i gangsætning. Det er Lavand, som kommer godt forbi Conboy, men også godt kommer tilbage af Ukpaj. Og det giver så til gengæld et hjørnespark i den anden ende til Horsens. Forreste 4 hos Horsens. Masser af positionsbytte mellem Søren Friis, Ravis Lavand, Kasper Johansen og Gilberto. Fra start under Ove Pedersen. Ukpaj her, resolut. Skud fra Emmanuel Ukpaj. Og første rigtig afslutning, men skal nok slippe den her bold lidt hurtigere. Og her, Jesper Bæk falder, så er det Ukpaj, der sætter bolden i mål. 1-0 til Esbjerg. Det var netop den nye mand i startformationen hos Esbjerg, Emmanuel Ukpaj, som scorer sit andet sæsonmål. Og det var efter en stor blunder for deres nye frontløber i Horsens, Kasper Johansen, der slet ikke fik spillet bolden væk fra en forsvarszone. Og Emmanuel Ukpaj udnytter iskoldt den pludselig opståede mulighed. Lidt uheldigt også, at en Horsens forsvar, der ligger den til rette. Det er Augustsson, som ikke kan styre bolden, og så er det sikkert sat ind af Emmanuel Ukpaj. Andet sæsonmål for den. Og så en kontramulighed. Godt hætte videre til Jeppe Mel af det. Og så er det Ukpaj, der overtager. Nikolaj Høgh, han høvler bolden væk, og Ukpaj får et frispark i duellen med Anders Nør. Ukpaj nu over i højre siden. Skidt udspark fra Lars Vente. Gilberto bliver sendt afsted. Og Ukpaj viser, at han også har hurtighed. Og det ender faktisk med, at det er Gilberto, der begår frisparket. Lidt skub i ryggen fra den lille brasilianer. Andersen er med en dårlig første berøring, og så bliver sat under pres. Emmanuel Ukpaj. Og han har ændret sig. Lad os se, om kampen også kan ændre sig lidt. Måske en scoring vil kunne åbne lidt op for festen her i anden halvleg. Der har været to mandskaber, som har svært ved at finde mulighederne. Her er der måske en under opsejling. Jesper Bæk. Lange forsøger at komme i position der. Søren Jokumsen, der forsøger at sætte det hurtigt i gang, men bliver brudt godt. Emmanuel Ukpaj. Jesper Bæk vinder rundt. Og Ladberg endnu en gang til Lauser. Og han får frispark. Den er hårdt arbejdende midtbanespiller Steffen Lauser, som en dag spiller. Lige kunne komme ind og opsnappe en gratis chance. Emmanuel Ukpaj. I duel, men Lauser han kommer godt videre. Lavand åbner op til Anders Nør. Ukpaj fik videre med hælen. Mikkel Vendelbo over for Eggesli. Og konsekvent af den lille brasilianer. Ukpaj igen meget alene deroppe. Ikke dygtig nok til at få så mange mand med i angrebet mere. Esbjerg-spillerne Ukpaj.